Ideen med Tivoli Hotellet var at prøve at skabe noget nyt. Og der sad vi og tænkte, jamen, hvorfor ikke linke op med nogen, der har et godt og stærkt brand inden for noget, der er beslægtet med hoteldrift, men måske ikke er helt tæt på. Man vil gerne brande kongresscentret med et kendt navn fra underholdningsbranchen. Og så viser det, så spørger jeg så, om det er Disney. Og der griner Henning så og synes, at det var rimelig tæt på, fordi det var så Tivoli. Og det var jo så endnu bedre, fordi det er jo dansk. Så vi tog simpelthen en dialog med Tivoli om at prøve at lave et strategisk samarbejde, hvor at hotellet bliver branded Tivoli og bliver kraftigt tematiseret og præget af alt det Tivoli står for, nemlig at betage gæster. Det er jo den samme overskrift, vi har. Så vi synes, at det match var super godt. Så har vi længe haft et ønske om at være med til at udvikle København. Og det kræver også, at der kommer nogle nye faciliteter til byen. Og der er Kongresscenter jo et af de helt store trækpladser, som kan være med til at skabe nye overnatninger til byen. Vi er jo godt klar over, at København i sig selv ikke kan trække turister til sig. Den skal have noget at byde på. Den skal have nogle reasons to go. Og der er Kongresscenter en utrolig vigtig facilitet for hele det erhvervsmæssige segment. Vi overtog jo en byggegrund, som DSB havde ryddet for gamle bygninger. Så vi startede på en flad mark. Normalt, når vi har bygget hoteller, så har der været en eksisterende ejendom, hvor man har skulle tage hensyn til vinduer og højder og bredder. Her er der ingen undskyldninger for ikke at lave det rigtigt. Det er både fedt, men det forpligter som sagt også. Vi valgte Kim Utzon som arkitekt, fordi vi godt var klar over, at der var en udfordring i at skabe et nyt byrum på den her grund. Der var et generelt klippemotiv i lokalplanen, som man gerne skulle arbejde med. I Tivoli Hotellet, som vi står med her, det har inspiration i de lodrette klipper, der er drejet op i alberne og så eroderet. Sådan at man får nogle skivevirkninger frem, og tingene hakker ud og ind i forhold til hinanden. Sådan som mine fingre i virkeligheden gør det her. At det er noget, der hakker ud af, opad. Sjovest er jo selvfølgelig at blive ved med at skabe nogle hoteller, hvor vi kan se lyset i gæstens øjne, når så de tjekker ind og siger, ja, den var god nok.